They do it for the money. Det er derfor, de giver piller. Penge. De dræber. Psykofarmaka. Der er 3.000, der dør om måneden på det. Nyt studie viser, at antidepressiver ikke virker, men har alvorlige bivirkninger. Så hvorfor gives det stadig? Hør mere omkring Cipralex lige om 2 sekunder her. Profit. Psykiatri. Psykofarmaka. Menneskeliv er højere end profit. Det var lige en lille start her. En lille ny start, jeg prøvede på at lave her. Men Cipralex er et middel mod depression, et SSRI-præparat. Og det anvendes til behandling af depression, angst for samvær med andre, social fobi, panikangst, generaliseret angst, samt tvangsforestillinger og handlinger, det vil sige OCD. Bivirkninger. Der står der, at oftest er bivirkningerne forbigående. Meget almindelige, flere end 10 ud af 100 personer får bivirkningen kvalme. Almindelige højst 10 ud af 100 personer får bivirkningen feber, nedsat eller øget appetit, træthed, vægtøgning, diarré, forstoppelse, mundtørhed, opkastning, bihulebetændelse, ledsmerter, muskelsmerter, angst, gaben, rysten, svimmelhed, søvnighed, søvnløshed, unormale drømme, uro, ændring i hudens følesans, øget svedtendens, impotens, manglende eller forsinket sædafgang, manglende orgasme hos kvinder, nedsat sexlyst, ikke almindelig højst 1 ud af 100 får bivirkningen blødning i mave-tarmkanalen, hævelser på grund af væskeophobning i kroppen, besvimelsesanfald, forvirring, uro og restløshed, hårtab, blødning fra livmoderen, synsforstyrrelser, tinnitus, sjældne bivirkninger, højst 1 ud af 1000 personer får bivirkningen langsom puls, aggressivitet, hallucinationer, personlighedsforstyrrelser, serotoninsyndrom, anafylaktisk chok, en akut alvorlig allergisk tilstand, og jeg tager infoen ind fra min.medicin.dk. Serotoninsyndrom blandt andet feber, stivhed, rysten, muskelkramper og indre mental tilstand, og Mclean neuroleptika syndrom blandt andet muskelstivhed, ufrivillige bevægelser i arme og ben, rystelser, forvirring, tale- og synkebesvær, høj feber, ustabil blodtryk og er forekommet ved anvendelse af SSRI-midler. Herunder andre midler mod depression, Begge tilstande kan være alvorlige og kræver hurtig lægehjælp. Risikoen forøges ved samtidig brug af en række andre midler, herunder andre midler mod depression, visse midler mod migræne og midler mod psykoser. Visse bivirkninger som f.eks. angst, træthed og søvnforstyrrelser kan være vanskelige at skelne fra selve sygdommen. For en række bivirkninger har det ikke været muligt at fastslå hyppigheden. Det gælder blandt andet forstyrrelser af hjerterytmen, selvmordstanker, mani, bevægelsesforstyrrelser, kramper, manglende vandladning, påvirkning af leveren,
leverbetændelse, speciel nyresygdom Schwarz-Barders syndrom, langvarig smertefuld erektion. Bør ikke anvendes til børn. Cipralex skal ikke anvendes til børn. Midlet må ikke anvendes, hvis man lider af en bestemt type forstyrrelse af hjerterytmen, eller hvis man tager andre midler, der kan give hjerterytmeforstyrrelser. Særlige advarsler. Mulig øget risiko for selvmordstanker eller selvmordsadfærd i starten af behandlingen, særligt hos unge under 25 år. I de første uger af behandlingen ved ændringer af dosis skal man være opmærksom på eventuelt tegn på selvmordstanker eller selvmordsadfærd hos alle. Særligt ved symptomer på angst, eller hvis der tidligere har været tilfælde af selvmordsadfærd. Hos børn og unge under 18 år ses en øget risiko for både selvmordsadfærd og aggressivitet. Midlet bør ikke anvendes til børn og unge under 18 år, blandt andet på grund af manglende erfaring. Ved behandling mod panikangst kan angsten blive midlertidigt værre i starten af behandlingen. Midlet skal anvendes med forsigtighed ved dårligt fungerende nyrer og lever, ved epilepsi, grøn stær, nedsat krampetærskel og mani. Desuden forsigtighed ved hjertekarsygdomme og i de første måneder efter en blodprop i hjertet. Antidepressive midler af SSRI-typen kan muligvis mindske knoglemassen og dermed øge risikoen for knoglebrud. Mindskning af knoglemassen er dog også set ved ubehandlet depression. Ved tegn på allergisk reaktion, mani, kramper eller forværring af epilepsi, skal behandlingen stoppes. Ved ophør af behandlingen skal dosis nedsættes gradvist over 7-14 dage, i det at ved pludselig ophør i sjældne tilfælde kan optræde rysteture, hjertebanken, almen utilpashed og feber. Kan forstærke alkohols påvirkning af bevidsthed og motorik, hvilket fx kan have betydning ved motorkørsel og betjening af maskiner. Hvis du bruger noget andet medicin ud over Cipralex, så skal du informere din læge omkring det. Cipralex kan øge virkningen af blodfortyndende midler. Cipralex må ikke tages, hvis man er behandling med mavehæmmer, midler mod depression, Parkinsons sygdom eller infektioner, eller hvis man inden for de seneste 14 dage har været behandling med isocarboxid, en mavehæmmer. Behandling med isocarboxid må først begynde 14 dage efter endt behandling med Cipralex. Midlet må ikke kombineres med en række andre midler, der kan give hjerterytmeforstyrrelser, blandt andet lithium, middel mod mani og visse antibiotika. Samtidig brug af visse andre midler mod depression, f.eks. andre SSRI-midler, SNRI-midler, visse smertestillende midler, tramadol, fentanyl og visse midler mod migræne, triptaner, giver risiko for serotonin-syndrom. Virkningen af en række andre midler, blandt andet visse midler mod hjerterytmeforstyrrelser og visse andre midler mod depression, triglyceride, antidepressive midler, kan øges. Forsigtighed ved kombination med midler, der kan øge risikoen for kramper, f.eks. visse andre midler mod depression, TCA, visse midler mod psykoser og visse midler mod smerter, tramadol. Naturlægemidler, der indeholder Pericon, kan ændre virkningen af Cipralex. Det var så info på Cipralex, antidepressiv middel, SSRI. Værsgo.